Hvor holder du jul? Det gør jeg hjemme hos mine forældre hvert år. Altid samme mennesker. Bare min egen familie. Og ej, det passer ikke altid samme mennesker. Hver andet år er min far for med. Ellers er de resterende mine bedsteforældre, de er gået bort for nogle år siden. Så det er bare os. Er du julemenneske? Ja, det vil jeg faktisk sige, jeg er. Der er nogle år, hvor jeg kommer lidt sent i julestemning. Jeg synes, jo, der er nogle af drengene allerede, der er begyndt at spille noget julemusik derinde, så det hjælper selvfølgelig lidt på det. Men det synes jeg generelt, jeg er. Og har du nogle sådan specielle traditioner, du elsker ved julen? Ja, det har jeg. Den 23. der pynter vi juletræ med mit farfar. Det står altid fra den 20. af, der kører vi juletræ, og så står det upyntet indtil den 23. Så kommer min farfar over, og så pynter vi det sammen. Det synes jeg er rigtig hyggeligt. Og så ja, bare julemaden og danser vi juletræet med familien den 24. synes jeg også er rigtig hyggeligt. God jul, okay. Jo tak. Lige over derude.